Ja, ikke bare nogle timer, tror jeg. Jo, ja, det har du. Det har set billeder af det. Det er noget, I har fundet på. Nej, det er det ikke. Stod der. Fuck Team Torben! Fuck Team Torben! Fuck Torben! Så tog du bare en tændstik. Og hæld gasolin ud over trøjen. Det kan vi ikke, fordi vi kører på diesel. Det kan ikke lade sig gøre, fordi vi kører på diesel. Nej, men du havde noget gasoline, lighter, Sipo benzin med. Ja, du havde nemlig Sipo benzin med. Ja, og det var. Det så vi godt. Det tror jeg ikke på. Jo, det er nemlig rigtig, Mikkel Hansen. Nu skal der komme an med undskyldninger, Mikkel. Nej, det er meget dårligt, det der. Hold for dit team. Ja. Det er en historie. Du må stå til ansvar for dine handlinger. Det er en historie, jeg har fundet på det der. Ja, det er også noget, du kan finde på at gøre med vores trøjer, det der måske, hva'? Jeg har kun to trøjer fra jer. Ja. To? To? En t-shirt og en sweatshirt. Det var ingen trøje, jo. Hvad er du for det for? Jeg har købt den. Har du købt den? Jeg var nødt til at købe den. Det tror jeg ikke. Har du regning? Fedt team. Ingen regning, ingen var. Jeg er ikke sådan. Vi bliver nødt til at købe en trøje. Jeg tror faktisk, jeg har nogle billeder af det. Nogle billeder? Hvad er en billeder? Hvor I ligger og... Hvad er en billeder? Sandwich? Eller skal du have en billeder? Skal du have en? Skal du have en switch? Sandwich? Nej, jeg gider ikke videre for det, for dem, jeg kan. Det er dem krævet, de har sendt. Han krævet faktisk. Han kan faktisk... han har 1001 vittighed. Det vil jeg lige så godt med at lige få en lille vittighed af Larsen. Ja, fordi han er, ham har vi også med. Krævet? Han sidder heroppe og passer på bagtråden. Krævet, stik en vittighed. Ja, men problemet er, at de der 1001 vittigheder, som jeg skulle op med, det viste sig, at det var 18 gamle slidte aarhusianske vittigheder. Men der var god nok. Hvad, hvorfor er skylder der begyndt til matematik? For de kan lære at regne. Ja, jeg kunne. Åh, oh, der er det der. Det er morgenmad. Det er morgenmad. Så er der morgenmad til Balkan. Giv din balkan om måneder. Jeg kan se den. Kan du åbne for mig også? Så er der serveret. Så er der rød tyger. Ja, skål, dreng. Nå, ja. Så må vi ikke være med mere. Jeg ved ikke, det der skål, mand. Tror du, det er en drukbus, det her? Tror du, det er en partybus? Det er bare en rød tur. Ja, det er en turbus. En turbus. Det er Bankboss. Ja, du har lavet sådan stikker med Bankboss bagpå. Så skal vi se næste gang. Bankbosses. Ikke ved, hvad det er, men det var det, jeg gjorde. Vi takker af for en stund, så ja, ses vi nede på banen. Tak. Anders, tak af. Ja, tak. Jeg vil tak. Godt tak. Vi ses på banen. Tak af. Tak. Tak af. Tak. Mikkel, tak af. Hej. Nej, sig tak for helvede. Ja, tak af. Hej. Bare lidt.